Velkommen til vloggen. Hej alle sammen, velkommen til. I dag skal I bare se her. I dag skal vi snakke om det her stykke legetøj. I dag der skal vi simpelthen snakke om den nye DJI Mini 3 Pro. Det er simpelthen en vanvittig interessant drone. Der er nogen gang imellem, der spørger mig om Futhans. Jeg ved, du er dronemand, levemand, droneekspert. Du har haft sindssygt mange droner gennem tiden. Jeg kunne godt tænke mig at starte. Hvad for en drone skal man have? Det her, det kunne godt være budet. Prøv lige at se her. Det er faktisk sjovt, at vi snakker om droner, og så flyver der lige fly derop. Se lige her, folkens. Holy shit, hva'? Det er godt nok ikke meget plads, den bruger, hva'? Grunden til, den her den er rigtig, rigtig interessant, det er, fordi den vejer under 250 gram. Og Futhans, under 250 gram, hvad sker der så? Jamen, jeg er glad for, at du spørger. Trafikstyrelsen og alle dem, der lige egentlig står for dronereglerne, de har simpelthen sagt, at hvis en drone den vejer under 250 gram, så er den ikke særlig sådan over droner, som er totalt farlige og risikofyldte, hvad fanden end det skal hedde. Man kan sige, hvis den her den styrter ned, jamen, så laver den nærmest ingen skade kontra en drone, der måske vejer 5-10 kilo. Så derfor har man simpelthen sagt, droner under 250 der skal du have et sådan form for certifikat, som altså nærmest ikke koster noget, og det kræver ikke særlig meget. Og så kan du stort set flyve overalt, hvorhen du vil i Danmark. Altså, du kan flyve over mennesker, du kan flyve ind i byen, du må flyve alle steder, fordi den så vejer så lidt, som den gør. Selvfølgelig kan du ikke flyve over ambassader og flyve i lufthavn og så videre, men du må decideret godt flyve over mennesker, og du må godt flyve stort set alle steder. Så det er rigtig, rigtig interessant. Både for mig, som er dronemand og har firma og sådan noget, men også for folk, der gerne bare vil have en hobby og synes, det er nice det her. Men Futhans, den vejer 250 gram, det er sgu da bare plads. Og ja, det føles også sådan, men den her drone er pakket med fuldstændig vanvittige ting. Altså, den har så mange fede ting, som vi skal snakke om i den her video her. Og jeg har fået den her drone af DJI og droner.dk. Jeg har ikke fået nogen penge for det her, eller de har bedt mig om at sige noget som helst. Jeg får bare frie tøjler. De kommer ikke til at se videoen, inden jeg lægger den ud. Så de har bare sagt, Futhans, test den, gør med den, hvad du vil. Og det gør jeg så nu. Så der vil være et link ned i beskrivelsen, hvis I gerne vil læse mere omkring dronen. Og hvis I bruger det link ned i beskrivelsen, hvis I gerne vil købe den, jamen så hvis I køber noget, og I bruger det længe, jamen så får jeg også en lille smule kickback, kan man sige. Så det vil være sindssygt nice, hvis I har lyst til det. Drone.dk, altså det er den største forhandler af DJI-droner, så det er lækkert. Lad os komme tilbage til dronen her. Den her drone har blandt andet et 4K-kamera med op til 60 fps. Den har 1080 op til 120. Jeg vil faktisk sige, den har faktisk mange af de samme features, som de helt store og dyre droner har. Den har altså tracking, du har mulighed for at skyde flade profiler, du har mulighed for at lave de her tracking-ting, og den har sensorer både under og foran, hvilket er super, super lækkert. Så den har faktisk mange af de helt store features, som er i de helt dyre droner. Den har faktisk også nogle key features, men dem tænker jeg, at vi skal vente med. Nu vil jeg faktisk gerne ud og flyve med den, så jeg tænker bare, at vi skal måske over lige til Ronny, så kan han hjælpe med at teste den. Han har nemlig også fået den, altså. Så kan han også lige sige, hvad han tænker om den og så videre. Så lad os da komme over til Ronny. Og jeg skal også lige vise det her, fordi du har mulighed for at købe en controller inklusiv skærm. Det er jo fuldstændig vanvittigt til sådan en lille drone her. Sindssygt, mand. Nå, over til Ronny. Okay, folkens, vi er så kommet ud i skoven nu. Vi har Ronny med. Vi har simpelthen det hele med. Altså, prøv lige at se den skærm her. Altså, er det ikke bare altså helt sindssygt bladret? Med sådan en lille drone og sådan en fed skærm her. Og godt, du kan se alt. Du skal ikke have telefonen med eller noget som helst. Den ligger der og hygger sig. Skal vi prøve at flyve op for første gang her? Den siger ingenting, altså. Den er i forhold til de andre. Ja, den siger ingenting i forhold til de andre. Prøv at overveje, hvor stabil den er i luften i forhold til, at den kun vejer 250 gram. Den siger jo ingenting. Nej. Det er fuldstændig fantastisk. Sindssygt. Altså altså selvfølgelig, du kan ikke sammenligne med min Mavic 3 til de der 17-18.000, men jeg synes faktisk, den flyver stort set ligesom den der. Altså nu er der heller ikke noget vind. Man kan sige, at den bliver lidt udfordret, når der kommer høj vind og så videre, men den flyver super lækkert i luften. Den manøvrerer dejligt, den flyver stabil, den ryster ikke. Der er sensorer, der er det hele på, så det føles faktisk som en premium drone, og ikke en drone med på 260 gram. Det gør det altså ikke, det vil jeg sige. Den er virkelig lækker at flyve, og den her skærm her, den er altså helt sindssygt lækker. Det er virkelig,
virkelig nice. En af de fedeste features, der er ved den her drone her, som jeg ikke har set på andre droner, det er, at den har en 9x16 mode, det vil sige sådan en altså Instagram mode, sådan, så du kan flyve, du gerne vil lave stories eller et eller andet, så er der simpelthen en mode, som er lavet til det, sådan, så du ikke skal crop i billedet, som du så kan skifte imellem. Det er meget, meget unikt og sindssygt fedt, hvis du laver meget content til sociale medier og sådan. Så det er altså mega fedt, at du kan skyde i vertikal mode her. Det er ret unikt. Skidesmart. Jeg tror, jeg har fløjet i 10 minutter kvarter eller sådan noget nu, og der er stadig omkring 40% på. Den holder altså batteri plus 30 minutter. Igen, vanvittigt. Nå, folkens, jeg tænker, at vi skal komme med sådan en final conclusion af den her drone her. Nu er det her første test, nu har jeg fløjet med den 2 gange, og hvad synes jeg om den? Jeg har faktisk ikke særlig mange dårlige og negative ting at sige om den. Jeg synes faktisk, det er en rigtig, rigtig stabil, fin drone. Den flyver godt i luften, som jeg også sagde på det tidligere klip, jamen så kan jeg ikke mærke den store forskel på den og så min egen dyre Mavic 3 Pro. Den flyver helt vildt lækkert, dejligt smooth, holder sådan en okay forbindelse, synes jeg faktisk. Den har en masse forskellige modes, den har masser af muligheder i forhold til opløsning og alt sådan noget, og billedet synes jeg faktisk ser overraskende godt ud, når man tænker på, altså hvor, altså lille det her kamera egentlig er, så det er vanvittigt, hvor meget kvalitet din I kan putte i. Så det er meget, meget interessant. Jeg vil sige, der hvor at jeg synes, at filmen, jeg vil ikke sige, at filmen den knækker, men så alligevel lidt, det synes jeg faktisk er på prisen. Fordi de her droner, både Mavic Mini 1 og 2, har sådan ligget omkring de 3500-4000 cirka, da de kom ud. Man kan sige, at det her det er en drone med noget mere technologies, og altså noget mere, altså sådan, der er puttet meget mere hardware i og teknologi, og den er dyre at producere osv., fordi den har så meget forskelligt. Men hvis du skal have det her sæt, som jeg har her, med inklusiv med skærm, altså den her smart controller her, så bliver det altså 7.800 kroner. Og det synes jeg er meget for en lille drone som den her. Selvfølgelig er der også god kvalitet og alt sådan noget. Men det her, det er jo også sådan lidt en starter. Det her, jeg vil sige, den her den er lavet til starter, men også folk, der gerne vil have en let drone med, for eksempel ud at rejse, eller ikke har lyst til at gå så meget op i regler, og bare kan flyve hvor som helst, når som helst, og en drone, du ligesom tør at tiske lidt. Det her, det bliver min backup drone, eller når jeg skal ud at rejse, jeg gider have stor drone med. Jeg vil mene, den er for dyr, hvis det er den allerførste drone, du nogensinde skal have. Medmindre du er 100% sikker på det, når du skal, og når du elsker og synes, det er mega fedt, så giver det sindssygt god mening. Men hvis det er din første starterdrone, jamen så synes jeg, det er mange penge. Du kan også godt få den uden den her smart controller, så det bliver en helt standard controller, hvor du så sætter telefonen til. Den koster omkring 6.500 lige i øjeblikket. Så det er sådan lidt mere, men jeg synes stadig, det er dyr. Hvis den her drone har kostet omkring 5.000, så synes jeg, det har været okay. Og så måske 6.500 med smart controller, så synes jeg, det har været en fair pris. Jeg synes, det er sådan lige lidt over den høje ende, faktisk. Men igen, du får altså også mange ting i en meget, meget lille pakke. Og der er mange, der gerne vil betale for det mindre, så det må I selv bestemme. Men jeg tror faktisk, det var den her video her. Jeg aner ikke, hvor langt den blev. Jeg håber, I synes, det har været griner. Jeg håber, der er nogen af jer, der kan bruge den. Nu har jeg i hvert fald en video til dem, der godt kunne tænke sig en drone, men ikke vil bruge 15-20.000 og skal have en drone, som ikke fylder noget. Den her, den fylder, altså den kan være i lommen. Så jeg vil sige tak, fordi I så med. Husk, der vil være linken i beskrivelsen, hvis I har lyst til at købe den, og tjek mere ud om den og se alle features osv. Og så hvis I har nogle spørgsmål, let me know. Tak fordi I så med, folkens. Hej.